Nye rekordlave tal for ledigheden øger kampen om de ledige hjerner og hænder. Danmark skal være bedre til at tiltrække udlændinge, ellers falder velstanden. Carl Vista er grafisk designer fra Filippinerne. I godt 3 år har han arbejdet hos Brand X Marketing i København, for det er svært at få danske medarbejdere. Ledighed er på 1,6, og det er ikke danske nok. Alligevel skal Carl Vistas stilling slås op i hele EU, når hans arbejds- og opholdstilladelse udløber, selvom det er ham, arbejdsgiveren vil have. Vi spiller vores tid med at svare på alle de her ansøgninger. Over 50 har jeg fået indtil videre. Og alle dem, som søger jobbet, de søger sådan nytteløst. Det er ingen job her. Arbejdsløsheden er faldet konstant gennem de seneste 4,5 år. I år alene fra 59.000 til 45.600. Derfor har regeringen lempet på adgangen til det danske arbejdsmarked. Men ikke nok, mener direktøren i Prevas. Virksomheden er konsulent inden for elektronik, IT og software. Vi mangler 10-15 medarbejdere lige her nu til start i omgående. I år har de danske virksomheder haft 39.000 ubesatte stillinger. Det svarer til, at det danske samfund går glip af 20 milliarder kroner. Der skal gøres væsentligt mere for at få folk til at komme. Det er altså noget med, at vi fra Danmarks side brander Danmark bedre som arbejdsland. Men der skal mere til. Den globale vidensarbejder kommer for at tjene penge og ikke for at betale skat. Derfor, hvis vi skal tiltrække den globale vidensarbejder, skal vi sætte skattetrykket ned og den øverste marginalskat på 63% ned. Det synspunkt er direktøren i Prevas enig i. Hvis du sad i Indien og kunne vælge mellem et job i København eller i London, så ville du måske vælge London på grund af de fordele, der er på arbejdsmarkedet der. God aften, Inger Støjberg. Virksomhederne mangler altså desperat arbejdskraft. Hvorfor sørger I ikke for, at udenlandsk arbejdskraft strømmer til Danmark? Ja, nu inden vi fortaber os i den rene elendighed, så synes jeg altså også, det er vigtigt lige at huske at sige, at de mange danskere, der er trådt ud af arbejdsløshedskøen og har fået et arbejde, for dem er det her jo en kæmpe succes. Og for samfundet sådan generelt set, så er det her jo et socialpolitisk kvantespring. Så det er altså ikke den rene elendighed. Men det er det jo alligevel indslaget, vi ser her, for virksomhederne kan ikke få de medarbejdere, de ønsker. Hvorfor sørger I så ikke for bedre forhold? Det lyder jo både fra Arbejdsgiverforeningen og fra direktørerne her, at der bliver slet ikke gjort nok. Jamen, der er ingen tvivl om, at vi som politikere har en stor udfordring for netop at skaffe arbejdskraft til et hungrende arbejdsmarked. Det gælder jo både den private sektor, men også den offentlige sektor. Men der er altså blevet gjort en række ting. Altså, vi har sænket skatten af flere omgange på lavindkomsterne, så det betyder, at det bedre kan betale sig at arbejde, end at gå på passiv forsørgelse. Så har vi lempet Østaftalen af flere omgange. Det er jo det, der betyder, at for eksempel, at der er polske håndværkere i Danmark. Og så vedtog vi faktisk her tidligere på året en jobplan sammen med Dansk Folkeparti, De Radikale Venstre og Ny Alliance, som blandt andet betyder, at man som førtidspensionist kan komme ud og få afprøvet sin arbejdsevne. Er der så ikke nogen arbejdsevne, så kan man komme tilbage på førtidspension. At det bedre kan betale sig for ældre at blive lidt længere på arbejdsmarkedet, men altså også det, som vi hørte her i indslaget, prøve at tiltrække noget mere arbejdskraft fra udlandet. Og derfor har vi lempet både jobkortordningen, men også green card-ordningen. Så det betyder, at der er sket en række lempelser, som jo tiltrækker arbejdskraft. Men der skal selvfølgelig gøres mere, og det er også noget af det, vi har intention om at gøre på den lange bane. Og Inger Støjberg, hvis vi nu holder fast i det med den udenlandske arbejdskraft, er det så ikke lidt paradoksalt, at Danmark på den ene side kæmper for at fastholde en meget restriktiv politik, når det handler om at holde grænserne lukket, mens virksomhederne skriger på netop udenlandsk arbejdskraft? Det er jo derfor, at vi dels har lempet Østaftalen af flere omgange, men også udvidet jobkortordningen for netop at tiltrække udlændinge. Det er faktisk sådan, at der siden 2001 er kommet 24.000 udlændinge til Danmark, og dem har vi budt velkommen, og det er faktisk en femdobling siden 2001. Så der kommer flere udlændinge hertil, men dermed ikke være sagt, at problemerne er løst. Og det er selvfølgelig også derfor, at vi blandt andet har nedsat en arbejdsmarkedskommission og også nedsat en skattekommission. Så jeg vil sige, der er taget hånd om det på den korte bane, men der ligger altså også nogle ting på den lange bane, som vi har fat om. Inger Støjberg, tak skal du have.